nysgerrig. Ja. Den er rimelig flot. Skal vi se den, når den tykker? Jeg tror, du ikke bliver bidt i, mor. Ja, det tager man jo ikke den af. Skal jeg vise den? Eller er det ikke sådan ved? Nå, den er sød. Den tager den i vandet måske. Tager den i vandet? Ja. Jeg ønsker, den gjorde det der med hovedet igen. Det var rigtig sejt, da den gjorde det. Det der med at åbne munden sådan op og ned. Mhm. Ej, se lige de der store stykker bark. Det er meget fedt folk, det siger. Nå, hvor er den fint. Har den lidt af gummi? Ej, den er sød, mand. Kun en gad jeg godt have, fordi den er så klogagtig. Den hedder en Freja, og man ikke Freja. Katten er i hvert fald ikke. Nu står der på skidt. Vil du læse det? Den er gammel, ikke? Mor hed Jakob. Hvor er det, Jacob? Okay. Den er på 89, hvor gammel er den så? Thomas, hvor gammel er den? Den bliver gammel. Hvor gammel er den? Jeg har ligget omkring 23 år. Nej. Jo, det er den faktisk. 24, ikke? Vi er 2013, ikke? Det står jeg Så tager faktisk jeg også og lige tænker igen på. den her ned. Hvad er det, den laver med sin tunge der? Ej, den er godt nok cool. Kæmpe tunge. Ja. Han forstår ikke, hvorfor Andrea ikke godt kan løbe ud af gården. Simon, spiller den udstoppet? Den ser helt udstoppet ud i øjnene. Ej, jeg kan ikke huske. Den står helt Lige sidder den stille. sådan her fast. Tror jeg. Jeg tror, jeg. Ej, det tror jeg ikke. Jeg tror altså, at den snap sidder fast. Det er sådan. Jeg tror, jeg. Sig det, så vi tænker, den der Jeg ved ikke, det er godt. Kommer de? Så er den sidder sådan til det. Nej, han sagde, at man lige kommer ud og sætter til den. Jeg ser altså lidt en mystikul, må jeg sige. Men det kan godt være, at man gør. Det jeg skal vise til mine venner. Lav nu noget andet end det der. Jamen, det er sjovt, om det er så. Jeg kan også bare sidde og sove.